Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Og netop de her kontrachancer, Brøndby ved at vil sætte Hassani ind. Der er ikke offside, får lov at fortsætte. Og den bliver omsat til mål af Patrick Mtiliga. Og der er det fysikken, så altså bliver afgørende. Stockholm lægger den inden. Åh, der bliver virkelig gået en Mtiliga hårdt til den. Og målet bliver anerkendt. Det ligner altså en meget kontroversiel situation, den her. Og det har altså været envejstrafik her i første halvleg. Mtiliga i en god position. Mtiliga! Mtiliga på ånden op i hjørnet til 2-1. Det er fremragende mål af Vesterbakken.